Laver benfejning. Markeren går kontra. Værsgo. Halvandet minut. Værsgo. Tid. Stil op. Lidt tid. Altså, det er jo ikke sjovt. I skal bare prøve det. Så kan I se her. 2 ting mere. Det samme som hele tiden gjort. Men 2 ting. Men 1 ting. Det er Ivo, der skal gøre noget nu. Der prikker. I det, jeg tager skridt og vi laver benfejning, så går det bare sådan. Og så går der konsekvent frem. Der er mange, hvor det foregår sådan her. Det kan godt være, at du fejrer det, eller føler det. Altså, når man mister balance, så kommer man til at gøre sådan. Så min intention kan godt være, at jeg gør sådan her, men det mister balance. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at gå lidt hårdere. Slå lidt hårdere. Spark lidt hårdere. Uden at det bliver ondt. Forstår du, hvad jeg mener? Bare lige slå lidt hårdere. Gå lidt mere efter. Ikke storm fremad, men hurtigere og lidt hårdere. Også stjerner går kontra. Er I med? Man behøver ikke gøre sådan hver gang. Vel? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Prøv at finde ud af det. Værsgo, vi kører. Ja, du må. Det er skide godt, Ivo. Rigtig, Max. Han bliver hurtig af det.
Kom, sådan. Du må også godt sparke bagerst benet, Jupp, ikke? Bare spark lidt hårdere, slå lidt hårdere, venner. Det må I godt. Til Orden, han løfter. Skal jeg så bare droppe og lave Hugo og smart mig selv? Altså lad os sige, at vi laver fodbrænding på dig. Du løfter den. Skal jeg så stadig gå efter Hugo? At du skal? Nej, ja. Nej, det kan du ikke. Nej, så er den bare færdig der, ikke? Hvis han løfter, så er det bare færdig. Ja, så er det bare færdig. Ja, fedt spørgsmål. Bokserspark, ja, det er godt. $10 sekunder. Tid. Og makkeren. Vi prøver. Kom, 1,5 minut, venner. Gå lidt hårdere, lidt hurtigere. Gå lidt hårdere, lidt hurtigere. Ja, ja. Sådan, Max. Fedt. Sådan, Karoline. Ja, det er godt, Signe. Vi skal bare have balancen hele tiden, Signe. Ja. Igor, that's good. Good, Igor. Kom så! 30 sekunder! Kom så, Frederik! Kom så, Frederik! Ikke gå så meget frem, Tobias. Rolig nu. Og han ikke slår igen, jo. Ja, du laver det. 5, 4, 3, 2, 1. Og tid.